Hey, det er Kato-drengen her. Sidst jeg lavede den her rundtursvideo i mit studie, der gik det en lille smule galt. Der var lidt meget pres på, og Snoop Dogg var ikke så skidehamrende godt humør. Så nu prøver vi altså igen. Kom med mig, så I kan se mit studie. En flot gang her, og så kommer vi ind i rummet. Og som I kan se, så roder det en lille smule i dag. Sådan er det med kreative mennesker. Det roder. Jeg har min Wall of Fame, som sagt, her, hvor lidt af mine guldplader og platinplader hænger, dem er jeg rigtig glad for. Jeg er måske en lille smule narcissistisk, men det er rart nok at have nogle minder at kigge på. Køleskabet, det kan jeg ikke undvære. Folk skal ikke mangle noget, når de er her hos mig. Så der er både alt fra sodavand og øl og ærter, simpelthen. You name it, I got it. Herovre bagved, der har vi lidt... Ja, hernede er der noget. Jeg ved faktisk ikke rigtig helt, hvad det fanden det der det er for noget. Men ellers så har jeg nogle awards, som står her, dem er jeg rigtig stolt af. Blandt andet har jeg Respektprisen, jeg fik til Grøn Koncert i 2011. Tusind tak for den. Og en masse andet. Så har vi pulten herovre, hvor mit Logic-system er min højtaler. Og det er sådan set her, jeg bruger det meste af mit liv. Helt alene i mit studie. Men jeg har rent faktisk også besøg i dag, ligesom jeg havde sidst. Jeg synes, vi skal gå ind og se, hvem der er i boksen i dag. Hej hej. Det er Tony the Man. Jakob Haugaard. Det er sgu bare, jeg er ikke Jakob Haugaard. Jeg er den eneste hest i Danmark, der går på gymnasiet. Pisse træt af de hele tiden. Folk nu bare af, Kasse. Vi står lige og hygger. Vi står okay. Lige herovre. Vi er lige i gang med at indspille noget. De vil åbenbart ikke forstyrres. Ja, nu vil vi se, om vi overhovedet får lavet noget. Vi ses i hvert fald på grøn.